Er du klar nu? Du er sikker på, at du ikke skal lave noget? Ja, okay, bare start. Ting, der er hatten ud. Tingene er lidt mere og fortæller om en meget, der har handlet. Men som ikke er der. Ej, okay, det ved jeg. Jeg er her. Stadig. Svarbærer af mennesker gør det mere. Borger til vigtighed. Man kan se tingene, der har foregået en handling. Man kan kun om det. Filmer mig stadigvæk. Det er ikke champagne, det er musserende vin. Hej. Jeg er en